Vi er tilbage. Spillexpotten er retur med optankede batterier. Vinterferien er slut. Det er torsdag den 22. februar, og i studiet er som altid Benjamin Leander og Stefan Lind. Har I haft en god ferie, Lind? Ja, den har været ganske fin. Jeg har også koblet lidt af fra bettingen i vinterferien og var en tur i Nordjylland med familien. Så det var dejligt. Jeg er klar igen. Er det så Hvad sådan med en dig? helt... Du var en tur. Jamen, jeg skulle til at spørge dig, om det sådan var med helt, helt slukket telefon og helt slukket computer, fordi det var det sådan, det var det til nød for mig. Der var også noget bøvl med noget VPN nede i Emiraterne, som gjorde, at man skulle være koblet på det for at spille og en masse bøvl. Så jeg havde egentlig bare planer hjemmefra. Der er ikke noget stort. Jeg går klip af dernede. Der var lidt europæisk fodbold og lidt Superliga-start. Men jeg havde sørget for at sætte de spil, jeg havde planeret inden da, så det er faktisk det tætteste, jeg kommer på en hel uge med tilnærmelsesvis nul betting. Og det var egentlig meget befriende. Der var ikke noget, der skulle jagtes, på trods af, at februar har været forholdsvis dårlig måned. Men det var bare sådan et aktuelt valg om, nu er der bare ferie, og jeg har ikke den der, som vi to har snakket om, den der FOMO sådan for alvor. Mm. Så det synes jeg egentlig fungerede okay. Ja. Men hvad med dig oppe i Nordjylland? Ja, det er meget det samme. Jeg havde telefonen med, men jeg havde den ikke på mig, og jeg brugte den ikke i løbet af dagen og sådan noget. Og så når ungerne sov, så kunne jeg lige tjekke lidt, men det var mest sådan af nysgerrighed, og det var ikke for at spille eller arbejde. Det var bare sådan, du ved, resultaterne, og bare lige følge en lille smule med, ikke? Når man lige var lidt slappet af, efter at have været i gang hele dagen. Men det var rigtig lækkert, det der med at koble helt af, og det er også sådan lidt en test af en selv, kan man godt lade være. Det synes jeg også, at det skal man kunne. Og ellers, hvis man ikke kan det, så skal man prøve at gøre et eller andet, så man kan blive god til det. Det skal man træne. Altså, vi kan, hvis vi gad, kunne vi spille 365 dage om året. Der er også egyptisk fodbold juleaften, og venskabskampe den 4. juli, og hvad ved jeg, når der altså ikke er noget andet. Så det er... Det synes jeg er den ultimative prøvelse, det er at sige, jeg finder nogle tidspunkter på året, hvor jeg simpelthen bliver til at koble af, fordi vi kunne ikke lave andet end at spille hver eneste dag, hvis ikke vi ligesom tager de her tiltrængte breaks. Vi kommer tilbage ind i en travl periode. Vi har fået de europæiske slutspilskampe på plads i Champions League, Conference League, Europa League. De afvikler playoff-runderne i Conference League og Europa League, mens vi snakker her i dag. Og generelt er det jo sådan det der tidspunkt på året, hvor kigger man lidt frem i tiden og kan finde nogle gode spots, så kan man få nogle rigtig gode priser med nogle hold, der prioriterer anderledes. Og det ved jeg, at vi skal åbne udsendelsen her med lidt senere, men først så har du skrevet et spændende punkt i vores manus, nemlig, hvordan agerer du i krisetider, og hvordan spiller du i medgang? Og jeg synes jo, det her med krisetider er ekstra spændende, fordi jeg har også oplevet, og spille sammen med andre, hvor vi to har en fælles bekendt, som ikke kommer frem med navn, men der kan vi i hvert fald huske, at der har været noget med, når det gik dårligt, så var der altså bare lukket ned. Ej, jeg orker simpelthen ikke, og jeg lukker ned, og nu kan jeg simpelthen ikke holde til mere. Og det kan jo også være en god ting, at man ligesom mærker efter og siger, som du også selv har plæderet for, jeg skal ikke spille, når jeg er i dårlig humør, eller er tømmermænd, eller er uforberedt. Men det her med, at man ligesom siger, jeg burde tage det her spil, men jeg er i for dårlig humør, så det gør jeg ikke. Det er jo sådan noget, hvor man kan sige, det kan komme til at gå ind i sidste ende. Ja. Det er jo også det der med at lære sig selv at kende, fordi som du siger, altså, det kan godt være fint at lægge det fra sig og sådan noget, men det skal jo også være på en måde, hvor at det giver mening. Altså, det skal jo ikke være, fordi at, ej, men nu jeg rammer alligevel aldrig noget, og selv det her gode spil, det vil jeg ikke tage, fordi at jeg rammer ikke noget. Det giver jo ikke mening. Altså, hvis der er et godt spil, og altså, så tager man det. Det skal man være god nok til selv i krisesituationer. Men grunden til, at jeg faktisk skrev det, er fordi, at min februar har været helt horribel. Og der kan jeg godt mærke, at, og sådan, at når der også er andre ting og sådan noget, at så lysten til at sætte sig og sætte lige så mange spil og sådan noget, det får jeg ikke helt gjort, og jeg bliver lidt mere i tvivl om, er det nu også et godt spil, og sådan. Så jeg prøver meget sådan at sige, okay, selvom det er krise, og jeg ved, jeg gør det ordentligt og sådan noget, så få sat spillene alligevel, selvom man tænker, hvad nu hvis, og åh nej, men det er jo kun på grund af, at noget af det, der er sket op til, eller de sidste par uger, eller sådan nogle ting, det er jo ikke på grund af spillet,
Og det vender jo, og det er jo også det der med, hvad så når det er omvendt, hvad når du er godt kørende, og du rammer det hele og sådan noget, spiller du så på alt muligt, fordi at det hele går bare godt, og du kan jo ikke misse alligevel og sådan noget. Det er jo også en fejl. Der tænker man bare ikke lige så meget over det. Jeg synes, der er så en det god, er bare vigtigt. Jeg synes, der er en god parallel til det her med, at vi har tit sagt det her med, at betting, det er jo ligesom, altså, det er ligesom lidt at være sportsudøver. Og jeg kan mærke, altså bare som sådan en lynhurtig parallel, paddle, når intet fungerer, og alle de lette slag bliver smidt i nettet, og man føler, at der er ikke noget som helst at gøre, siger okay, så må vi gå tilbage til det, der virker. I paddle kan det være at spille mere defensivt og lobbe noget mere. I betting er det også det der med at sige, jamen, så er det måske ikke i dag, jeg skal sidde og tjekke holdopstillinger, for at jeg kan få et godt hjørnespot på et hold, der stiller med en højrebenet venstre kant og en venstrebenet højre kant. Så kan det være, at jeg i stedet for bare skal sige, må du være, jeg tager det helt sikre, det jeg ved, at jeg har styr på. Og så kan det godt være, at det koster en dag eller to, hvor jeg som man ikke spiller, hvor jeg i stedet for gør klar til dag tre og det, der virker i stedet for. Sådan som man hele tiden siger, vend nu tilbage til det, der fungerer, som du selv siger. I vores position er vi jo kloge nok til at vide, jamen hvis vi bare gør det rigtigt, så skal vi nok slå bookmakerne over tid. Og så benytter det ikke noget at prøve at opfinde den dybe tallerken, men i stedet for bare ligesom gå tilbage til det, der virker. Og oven på min februar kan jeg også mærke, at det har været dårligt, men der giver det bare mig lysten til sådan at gå endnu mere i dybden og sige, godt, du skal, det der er vigtigt, det er, at du opdaterer din oddskalender, er på forkant med de ting, der sker. Og så i dag for eksempel, der ved jeg, at jeg har sådan en lang, lang, lang ark fra de europæiske kampe, hvor hold, der taber med to eller flere på udebanen, der ved man bare, at dem skal man på i returopgøret rent hjørnemæssigt, fordi de er bagud med to, og skal jagte både ved 0-0 og 1-0, og måske endda også for 2-0. Så der vidste jeg bare, at jeg skal spille Rennes-hjørnespark over Milan, og jeg skal spille Slovan Bratislava-hjørnespark over Sturm Graz. Og det er det eneste spil, jeg har haft den her uge, bare fordi jeg ved, jamen, det er nok noget af det, der kommer til at virke. Så det tænker jeg også, du kan ikke genkende til at sige, at jeg skal ikke ud og spille professor på alt muligt mærkeligt. Jeg skal bare gøre det, jeg er god til. Ja, nemlig. Og så også noget, jeg også gør, det er at kigge mine bets igennem og så se, okay, ja, hvis jeg har spillet fint, så er det godt, og hvis der er nogen, der stikker ud, hvor de ikke har været så gode spillende, hvorfor var det så det? Og det, netop som du nævner der, så havde jeg Gent, var det i går, også hjørnespark. Den startede i minus 2 og endte i minus 3. Det var så kun 1-0, de var bagud, men de vandt stort på hjørnespark i Ungarn, selvom de mødte et israelsk hold, Maccabi Haifa. Men det var også noget af det, ikke? Altså, så tag nogle af de der, hvor man ved, at der måske kan være ekstra stor værdi i den, i stedet for de der lidt tvivlsomme. De store spil skal nok komme, det er altid plejer at sige. Der skal nok komme et godt spot. Man behøver ikke at jagte et spil, man tror er godt hver evig eneste dag. Jeg har fået lidt indbakkespørgsmål. Dem tænker jeg faktisk, dem tager vi næste gang, for det er tidsløst et af slagsen. Og i stedet for vil jeg hellere hoppe til programmets guldkalv, vil jeg næsten gå så langt som at kalde dem, det mest hyppigt benyttede hold i spillet. Stefan Lind, du får selv lov til at detonere bomben, hvilket hold vi har at gøre med i fredagskampen på Anoeta. Men det er jo det, som du tidligere spurgte mig om i januar, tror jeg, om det var blevet et antihold, og det svarede jeg faktisk nej til, og det fortrød jeg lidt efterfølgende, fordi det er jo blevet et antihold i den forstand, at i ligasammenhæng er det i hvert fald, og det var det, jeg tror, jeg svarede nej til, fordi at jeg ser jo ikke Sociedad som et antihold sådan generelt set, men i ligaen, som jeg har sagt før, men jeg kan godt gentage det, de nedprioriterer ligaen, fordi de stadigvæk er med i Copa del Rey, og de stadigvæk er med i Champions League, i hvert fald lidt endnu. Og 4 dage efter den her kamp, der har de returopgør i Copa del Rey mod Mallorca, hvor første kamp på Mallorca blev 0-0. Og jeg synes også, at resultaterne for Real Sociedad i ligaen underbygger det jeg siger. I de sidste 9 ligakampe, der har de kun vundet 2. Den seneste, den vandt de mod Mallorca, på Mallorca med 2-1, hvor de spillede hele anden halvleg med en mand i overtal, og de scorede til resultatet 2-1 i 3 minutters overtid. Og i de 9 kampe, der har de kun i en af dem scoret mere end 1 mål. Det er også ret vildt. Og så har vi Real Sociedad, eller hvad hedder det, de møder vi Real, dem skal vi selvfølgelig også med. Det er ikke kun nok at sige, at man skal mod Sociedad hver gang. Jeg kan også godt lide at spille Villarreal her. De er i rigtig god bedring
i forhold til det meste af sæsonen, hvor de har ligget og sådan været lidt omkring nedrykningsstregen lidt over. Og de, hvad hedder, de har været meget ramt af skader, og det er begyndt at lysne. Og i de sidste 5 kampe, der har de ikke tabt. De har spillet 4 uafgjort, og så har de slået Barcelona ud i de sidste 5 kampe der. Så at Real Sociedad skal være minus 0,75 favoritter her, det synes jeg er skævt, og jeg synes, at de skal stå i en halvline, så jeg synes, det er et rigtig fint spil, det her. Hvornår, det er svært at svare på, men der kommer jo også et tidspunkt ind, hvor du begynder at betragte Sociedad og siger, at godt, de ligger nummer 6 lige nu, der er 12 point op til Atletico Madrid, eller 11, de er dårlige indbyrdes, så de facto 12 point op. Og de ligger sådan lige nu med 1 point ned til Betis på de pladser, der ikke er europæisk sådan lige udgangspunktet næste år. Er vi ude i, at de skal ud af pokalen, eller i hvert fald videre pokalen, og så måske ud af Champions League, før man sådan kan begynde at sige, nu kan det godt være, at man skal ændre holdning til dem? Eller hvad ser du for perspektiv på baskerne, som jo har gjort det flot? Det ja, helt sikkert. Altså det der med, at nu så, når de spiller så videre formentlig til finalen, så er der lang tid før, der er finale, Copa Rey-finale. Og så hvis de så ryger ud til PSG, jamen så kan de jo bruge fuld energi på og koncentration på ligaen igen. Men jeg synes også bare stadigvæk, altså det der med, at de bliver prissat på den måde der, som tilfældet er nu, det giver ikke mening for mig. Og jeg tror også, at markedet kommer på Villarreal, Real Sociedad, Stopscore, Oyarzabal er jo et tvivlsom, og han er blevet sparet tidligere i ligaopgør, hvor de havde noget Cavalry lige før eller efter. Så det tror jeg også sagtens, de kan finde på at gøre her, hvilket også taler for Villarreal vejen selvfølgelig. Vi hopper videre til noget nær præcis samme spot, bare lidt lavere temperatur, fordi vi skal en tur nordøst på fra Baskerlandet til Holland, hvor vi har at gøre med æresdivisionsopgøret mellem NEC Nijmegen og Sparta Rotterdam. Nijmegen vil jo nok sådan blandt danskere, måske også Superliga-kyndige, være opmærksomme på, at den Lasse Schøne, der står her, nu er eneste dansker nede i omkring Nijmegen, fordi Nijmegen har solgt Magnus Madsson til FC København. Schøne er ude i et interview med Bold.dk i de her dage og siger, at det selvfølgelig er et kæmpe tab for klubben, men han håber og tror, at Madsson bliver en kæmpe profil, ikke bare for FCK, men også i Superligaen. Det skal selvfølgelig siges, at Nijmegen har gjort det okay i kampen efter. 4 point i 3 kampe, blandt andet 2-2 ude mod Ajax. Men der er altså det, at allerede tirsdag har Nijmegen pokalsemifinale mod Cambuur fra den næstbedste række. Og det er jo altså i en pokalturnering i Holland, hvor både Ajax og PSV Eindhoven er ude, sådan som man sandsynligvis skal møde Feyenoord i en potentiel pokalfinale. Det kan altså blive Nijmegens første pokalfinale siden år 2000. Æresdivisionen, der er der 12 runder igen. Der er 14 point op til top 3, som giver direkte europæisk kvalifikation. Der er 12 point til nedrykning, så man ligger altså et sted, hvor det vil ikke give mening at gå ind til den her kamp mod Sparta Rotterdam og ikke have alle øjne på en særdeles winnable pokalsemifinale ude mod de her kampbyer allerede tirsdag. Sparta ligger 1 point efter Nijmegen i tabellen, så altså på papiret 2 til nærmest lige gode hold. Går man ind og kigger underliggende parametre, boldbesiddelse, farlige afleveringer, store chancer osv., så ligger Nijmegen en smule foran. Men det er altså stadigvæk et Sparta-hold, der gør det fint, for et i det omvendte opgør, og som altså ikke har pokalturneringen at tænke på her i weekenden. Så alt andet lige, synes jeg, Lind, at vi er ude i præcis samme spot. Vi har et hold, der bare skal prioritere pokalen frem for ligaen, i hvert fald lige nu, fordi der er masser af point at hente. Så vi får en plus en halv linje, det vil sige point til Sparta, til 2 gange pengene i kampen på udebanen mod NEC Nijmegen. Den har jeg godt nok også svært ved at se, at vi skal få prisen længere ned på. Og så et lille kuriosum, der er jo, at man kan altid kigge på de her ting, og så inde på oddsportal.com, der kan man gå ind på oddshistorikken og se, når man... Det nytter jo ikke noget at anbefale det her spil til 2,0, hvis det viser sig, at jeg kunne få 2,40 for eksempel på Sparta. Oddset på Nijmegen, det er derimod faldet. Og det synes jeg også er en god indikator for dermed, at markedet reagerer knær så kraftigt. Hverken på Magnus Madsson er blevet solgt, men især ikke på det her med, at den her kommende pokalsemifinale, den altså er ultra vigtig for NEC Nijmegen.
Nej, og der kan vi jo også se, at altså, lad os kigge på lukkeodds, så når det er. Altså, jeg tænker også, at det er et rigtig godt spil, og også nok skal gå Sparta-vejen, så du slår lukkeodds relativt markant med de ting, som du siger også i forhold til, hvorfor skulle Nijmegen sats voldsomt. Det vil jo ikke give mening. Altså, der må man også bare ligesom sige, hvad logik her. Så kan det selvfølgelig godt være, at nogle gange, at der sker ulogiske ting, men de fleste gange sker der trods alt logiske ting. Lad os satse på, at det også er logik efter dit hoved, i hvert fald lidt senere i løbet af lørdagen, skal vi til Barcelona og til deres kamp mod Getafe. Succes sidste gang med et flot spil mod Barca. Granada plus 2 Asian Handicap, den var aldrig rigtig for alvor i fare, tror jeg godt, vi kan tillade os at sige. Granada var foran både med 2-1 og 3-2, inden det altså endte 3-3, men altså også med fuld gevinst på spillet til underdogsene. Og nu skal vi igen mod Barca, og det skal vi, fordi Barcelona blandt andet har været en tur i Napoli og spille Champions League, tænker jeg, Lind. Ja, lige præcis. Det slående punkt er, at den her kamp bliver spillet under 3 døgn, efter de har været en tur i Napoli, hvor de jo fik 1-1, så der er masser at spille om, når den skal afgøres i Barcelona. Men også et Barcelona-hold, der, altså, ja, de er 8 point efter Real Madrid, og de er dårligere indbyrdes. Og af de top 5 hold, der har de jo selvfølgelig 4, de skal møde i den resterende del, og det er alle sammen udebanekamp. Om de bliver 2, 3 eller 4, det gør ikke den helt vilde forskel. Så for Barcelona, der handler det om Champions League. Selvfølgelig skal de også stadigvæk gå efter ligaen. Men den er bare ikke, den der gulerod er ikke lige så stor som Champions League, fordi den er så svær at få øje på, kan man sige. Så at de skal være så store favoritter er de jo heller ikke, men minus 1,25, det synes jeg er lidt for meget. Et Barcelona-hold, der generelt har det svært mod, ja, stort set alle hold, senest der mod Granada, som ligger i bunden. Og så Getafe bare lidt sjovt hold at spille imod. De spiller meget fysisk, og de gør det bare svært for deres modstandere. Den blev også 0-0 i det omvendt opgør i første runde, og generelt har Getafe taget point ud mod Athletic Bilbao, Atletico Madrid, og tabt med en enkelt på Bernabeu til Real Madrid. Og når vi så har Barcelona i forhold til det her handicap, Barcelona har vundet 16 kampe i ligaen, men de har vundet 12 af dem med bare ét mål. Altså, de er jo blevet det nye Atletico Madrid i form af de der smalle sejre der. Og her, ja, under 3 døgn senere mod Getafe, der har jeg godt nok svært ved at se, at de skal op og vinde med en 2-3-4 stykker. Så hvis Barcelona vinder, så er det sandsynligvis med en halv gevinst. Og ellers så satser jeg selvfølgelig på, at Getafe godt kan tage point på. Ja, ikke Camp Nou mere, men det falske Camp Nou op på. Ja, præcis. På ja, det er jo så også en af de ting der, ikke? Det har også noget at sige. Det har spillerne også været ude at sige. Det er ikke ligesom at spille på Camp Nou. Det er der heller ikke noget at sige til med løbebaner og ikke lige så mange tilskuere og sådan noget. Så det er noget andet. Hjemmebanen er ikke lige så stor. Ikke, det har så meget med hjemmebanen at gøre, men altså, nu var det logisk at spørge dig, jamen, at du har pæn indsigt i Barca. Hele det her med, at Xavi har meldt sin opsigelse fra sommer af. Det virker bare som om, at man skal jo være i omklædningsrummet for at vide det, men det virker bare altid så mærkeligt det her med, at man har en træner, der siger, at jeg stopper til sommer, og at spillerne i princippet ved, at jeg skal ikke have noget at gøre med ham alligevel om 4 måneder, og så lader man ham bare køre ud. Vil det give mening for dig, at Barca stopper samarbejdet før sommer, hvis den her sportslige sænkekurs fortsætter? Eller hvordan er hele din feeling omkring det nuværende setup med en stoppende Xavi, som stadigvæk sidder i trænersædet? Ja, altså jeg synes, at når sådan noget sker, netop som du siger, det er en underlig situation. Hvis man ser, at resultaterne ikke er der, eller spillerne, de ligesom, nå ja, okay, som du siger, jeg skal ikke have noget med dig at gøre alligevel, og jeg ser frem mod næste sæson, og ja, det kan sgu være lidt lige meget. Så synes jeg helt sikkert, at i det her tilfælde, at Xavi skal væk, og det tror jeg da også, de holder øje med. Men så længe de synes, at det fungerer, det tror jeg, at det virker det til, ja, sådan more or less i hvert fald, så beholder de ham, men jeg er sgu heller ikke fan af det der. Jeg synes, enten så har man en træner, som man ikke ved, hvornår stopper, altså selvfølgelig har han en kontrakt, men ikke det der med, at han stopper om et halvt år, når det er en træner. Så det er jo en,
altså, jeg tror, det er en gentleman-aftale, de har lavet i forhold til, at Xavi er så stor en klubmand og sådan noget, så det er ikke så pænt at bare fyre ham på gråt papir og sige, ud af vagten med dig. Så jeg tror, det er sådan lidt, okay, du får lov til at sige, at du stopper, fordi vi er heller ikke interesserede i at fortsætte med dig. Vi slutter af med et langt weekendtip, vil jeg sige. Vi strækker weekenden helt til mandag den her gang, fordi der sparkes der gang i femte runde af FA-Cuppen med en gammel bekendt af programmet her, et smertensbarn i Maidstone United, hvor vi havde et vidunderligt tip, tør jeg godt sige, på Ipswich Town, oprykningsjagen Ipswich Town, til at slå Maidstone uden at lukke mål ind i sidste runde af FA-Cuppen, hjemmebane til Ipswich. Og vi anbefaler spillet til 2,1, altså på Ipswich skulle vinde i ordinær tid uden at lukke mål ind. Efter 25 minutter gav det tip 1,44 på at holde hjem live, og skudstatistikken for kampen ender 31-2. På måltavlen Ipswich 1, Maidstone 2. Men det, Lind, betyder jo bare, at vi kan lave et skønt continuation bet mod de dejlige Maidstone fra den 6. bedste række. Vi ser med baggrunden her, altså fuldstændig forrygende triumf for det her semiprofessionelle hold, der slår oprykningsjagende Ipswich, og nu har fået en femte rundekamp ude mod Ipswich Championship-kolleger fra Coventry. Coventry ligger 7'er i Championship, er altså lige niveauet under det her Maidstone-hold, der spiller på kunstgræs i den 6. bedste række. Nu skal man på naturgræs, hvor man altså har én sejr i 8 udekampe de sidste 3 måneder, og det var altså miraklet i Ipswich. Maidstone har solgt deres topscorer Amanchi, det sagde jeg også sidst til faste lytter af udsendelsen. Der vil flere af de her pointer være genkendelige fra Ipswich-analysen. Det er altså et Maidstone-hold, der har scoret 20 mål i 17 kampe, siden Amanchi blev solgt. Man scorede 48 mål i 28 kampe, før han blev solgt, så altså 1,7 mål før mod 1,2 mål nu. Coventry har været overlegne i FA-Cuppen indtil videre, har slået Oxford fra toppen af League One med 6-2, og senest slog man altså Sheffield Wednesday i omkamp efter 1-1 ude, så vandt man med 4-1 hjemme. Og det kan bekymre lidt, at Coventry kun har ét clean sheet i de sidste 11 kampe i alle turneringer, men der er altså også forskel på at møde hold fra Championship, og så på at skulle møde et Maidstone-hold, der altså residerer over 120 pladser længere nede i tabellen. Og så synes jeg faktisk kun, det er positivt for spillet her, at Coventry de har et hårdt kampprogram for tiden. I morgen fredag spiller de Championship-kamp hjemme mod Preston, mens de altså har mandagskampen mod Maidstone i pokalen, og så har man altså allerede igen fredag meget, meget vigtig topkamp mod West Bromwich i toppen af Championship. Så jeg tror måske godt, der kan roteres en smule fra Coventrys hold, sådan så klasseforskellen ikke bliver så stor, som man kunne have frygtet. Man får samme pris på Coventry til at vinde med 3 overskydende over Maidstone, som man gør på, at de vinder med ren bur. Og så må vi jo bare sige, Lind, selvom det er utur at ryge på et spil, der ser godt ud, hvis den her kamp den går ligesom Ipswich-kampen gik 31-2 i skud, så er der ikke meget andet at gøre end at tro på, at vi denne gang er godt inde på et spil på Maidstone til at tabe kampen uden at score. Ja, jeg nåede ikke med på den, da du foreslog dem sidst, og det var fordi også det simpelthen var fattet. Jeg var lidt for langsom, så jeg synes, jeg kan rigtig godt lide det, og Coventry, de burde jo netop have fået en advarsel i forhold til at skulle undervurdere Maidstone, når de kan slå et hold som Ipswich. Så rigtig fint, og jeg kan godt lide det der med, som du siger, continuation bet i det her tilfælde, fordi som du også sagde, at operationen lykkedes, men patienten døde altså i forhold til sidste gang, da du var mod Maidstone. Der er ikke andet at gøre end at håbe på, at continuation betsene mod Real Sociedad og Maidstone lykkes. Der er flere spilanbefalinger inde på tipsbladet.dk, hvor Stefan Lind er aktuel både med spread betting og forslag til tips 13. Der er Leanders Luringer på Spileksperten med tips til både weekendens internationale kampe og Superliga-kampe, og slutligt er det som altid bare at huske på, spil skal være ansvarligt, spil skal være sjovt. Vi er tilbage igen med Spillexpotten næste torsdag. Vi ses.